Og velkommen. Vi skal lige have mig selv med på her. Sådan der. Og jeg kan se Anita, det var dejligt. Så er der hul igennem til andre end bare mig. Og Gita er med. Hvor dejligt. Lige se, hvor mange vi får til at være med her. Og så skal vi lige finde ud af, hvad vi skal lave. Hej til Charlotte, og til Ruth, og til Linda, og Kirsten. Og Susanne. Og mere Charlotte. Måske. Karin. I var det altså dejligt, I gider at lege med. Fantastisk. Det er jo skønt, skønt. Og Susanne kigger med. Marianne. Og Jane. Og Lisi. Og Lone. Hvor dejligt. Og Karin, hvem er det, der har fødselsdag, Gitte? Nysgerrig. Og det, er det Linda, der har fødselsdag? Ej, tillykke, Linda. Og så kan jeg se, at mit kamera igen er helt vind og skæv, fordi min plade ligger, som den skal. Så nu skal jeg lige dreje en lille smule. Se om det hjælp. Om det var nok. Ikke helt. Jeg bliver sådan lidt skæv i hovedet, når jeg ser mit underlag er skævt nemlig. Vi prøver lige igen. Og så skal vi også lige rykke den der. Jeg ved nu ikke, om det blev bedre. Det gjorde det nok ikke. Nå, men det må jeg så leve med, eller også må jeg dreje mit underlag. Det karter alligevel rundt, når jeg først begynder. I dag havde jeg tænkt på, at vi skulle lave sådan noget lidt simpelt noget, eller det kommer jo selvfølgelig an på, hvem det er, om man synes, det er simpelt eller ej. Ligesom jer. Hej til Camilla. Ligesom jer, så kigger jeg jo også med alle mulige andre steder på nettet og får nogle idéer. Og jeg tror, det var her i dag, der var jeg inde og kigge. Jeg skal lige se, om I kan se det samme som mig her. Der var jeg inde og kigge på en side, hvor at Charlotte Hørdum Ravn havde lavet det her fine kort. Og det her, det er sådan et meget simpelt kort, hvor man har hvid på hvid, næsten. Der er en base, kan jeg se hernede i bunden. Og så man kan se det her. Jeg kan faktisk se lidt bedre hernede. Og der er en base, og så er der lavet et hvidt stykke karton ovenpå, som så er embosset, og så er der lavet noget stencil eller stempeltryk på, og så en ganske simpel dekoration i midten. Og en lille smule tekst. Og det jeg egentlig gerne ville, det var lidt det her med det simple bagved. Så jeg tænker, vi laver noget hvidt på hvidt. Jeg embosser ikke, det tænker jeg ikke, jeg gør. Men jeg tænker, at jeg ved hjælp af noget stencil laver noget baggrund, og så sætter vi et eller andet blomster på, og synes simpelthen de her blomster. Umiddelbart for mig, så ser det ud som om, at det er nogle blomster, der er die-cuttet, og så er de farvede, de er simpelthen så lækkert farvede, de her. Så sådan noget tænker jeg, at det kunne vi jo godt prøve at lege lidt med på Susses måde og gøre tingene på. Så sådan bliver jeg jo også inspireret, ligesom alle I andre bliver, af at sidde og kigge på alt muligt. Men inden vi går i gang, og nu kan jeg se, nu er vi kommet væsentligt flere på, og hej og halløjsa til dem, der er dukket op siden sidst. Der er flere, der har efterspurgt, om jeg ikke laver noget live på noget julekalender. Og sidste år, skal jeg lige prøve at se, fordi jeg tror faktisk, jeg har noget lige i nærheden her. Sidste år, der havde jeg Mariannes julekalender, og jeg ved, jeg har noget af det lige her. Jeg skal bare lige finde den rigtige æske.
Sidste år, der havde jeg Mariannes julekalender, som ser sådan her ud, hvis I kan se det for lysskæret. Det kan I godt. Det var ikke en særlig stor kalender. Den er cirka af 4 størrelse, og så foldes den sådan ud som sådan to sider i det her hus. Der er der en hel masse film, specielt inde på min YouTube, der er det nok nemmest at finde, hvis man søger på Marianne julekalender. Og der var jo nogle forskellige ting i. Og det, jeg godt kunne lide ved den her kalender, det var, at den ikke var så dyr. Så kan jeg finde den igen, så køber jeg den igen, og så laver jeg live her på min kanal, Susannes, med det her ikke hver dag. Jeg samler lidt i bunker, fordi hver dag tror jeg bliver lidt for meget. Så er jeg også blevet spurgt om, hvad jeg ellers kunne finde på, og der har jeg faktisk investeret i denne her julekalender. Og det er jo en op i den dyre kategori, fordi det her det er den store pakke. Det er den, hvor der er 25 plus 6 ekstra, så 31 dies i alt. Den har jeg investeret i. Jeg er ikke helt besluttet, hvad jeg vil lave af live på den, men jeg tænker, da jeg har købt den igennem Luna Hobby. Når jeg bliver aldrig for meget, tak Gitte. Der tænker jeg, at det bliver over på Luna. Jeg vil lave noget live omkring den her kalender i løbet af december. Jeg skal lige finde ud af, hvor meget tid jeg kan afse til det. Fordi at jeg vil jo også lave noget her hos mig selv. Og det er det, jeg lige skal balancere med. Men jeg skal lige finde sådan et mønster, så jeg både er her, og jeg kan gå over og lave noget over hos Luna. Fordi der er jo blevet bemærket, at der sker noget mere over på de sociale medier hos Luna. Og det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Fordi der er jo mange af de andre butikker, der er gode til, så selvfølgelig skal vi have Luna med på den vogn også. Er det den her, der er sat til salg? Fordi det er den. Den er sat til salg, og er til salg hos de fleste kreative butikker. Marianne julekalenderen har jeg ikke set endnu. Og ser jeg den, så er jeg lynhurtig til at købe den, fordi jeg tror faktisk, den blev ret hurtigt udsolgt sidste år. Når jeg ikke har fået den, så kan jeg jo ikke lave live med den, så det håber jeg kan. Det var bare sådan en lille info. I dag så tænker jeg lidt, det her det er bare min kalender, der er ikke noget særligt ved den. Vi skal lave det her kort, og vi skal lave et slimline kort, og jeg har ikke rigtig hentet noget endnu. Hvor den er fra? Den her, det er en gummiapan julekalender. Det står også her. Står måske lidt småt, men gummiapan står hernede. Og det andet, jeg viste, det var en Marianne Design julekalender. Og hvem der kommer til at sælge den i år, det ved jeg ikke på forhånd. Jeg fandt den helt tilfældigt. Jeg kan ikke engang huske, hvor. Jeg tror faktisk, det hed Larsen Hobby eller sådan noget, der hvor jeg fandt den. Dem kan man jo kigge efter, hvis man vil lege med sammen med mig. Men i dag så skal vi lege lidt med stencil, tænker jeg. Og jeg skal lige finde noget slimline-kort her. Jeg skal lige se, om jeg har taget noget op af skuffen, så jeg har noget lige i nærheden. Det tror jeg, har her. Og det her, det er bare sådan nogle købe slimline. Jeg skal også lige se, om jeg har nogle skåret stykker karton. Det har jeg. Det er ikke helt den samme hvide farve. Så derfor så kommer jeg til at svære i kanten, men jeg kan sagtens bruge det. Og så skal jeg lige se, hvem der skriver her. Dum, dum, dum. Hvis kalender er det. Det var gummiapan den her, og Marianne Design den her. Og den kan kun købes ved 3 forhandlere af gummiapan, skriver Marianne. Denne her. Jeg ved, det er Luna Hobby, og det er Ellingen. Op fra Frederikshavn. Og så ved jeg ikke, hvem den tredje kan være. Og så selvfølgelig hos Gummiapan selv kan man købe den. Jeg synes, jeg har set det et sted mere, men jeg kan ikke lige huske, hvem det er. Men gå ind og skriv Gummiapan julekalender 2022 i Google. Så dukker den op. Og det samme kan man gøre, når den her Marianne Dice, den begynder at komme frem. Så kan vi også gøre det hos dem. Jeg tænker lidt i dag, at vi skal have noget lidt andet på bordet, end det jeg plejer. Så derfor så har jeg jo på et tidspunkt
Det er hobbyboden. Det kan godt være. På et tidspunkt så har jeg købt den her Tim Holst rejseudgave af glaspladen. Jeg har ikke den store, jeg har bare den lille. Fordi så meget stempel og smat, hvor jeg bruger sådan noget, gør jeg normalt ikke. Men jeg tænker, at den kunne vi tage lidt frem i dag. Så kan man også lige se, at sådan en bliver brugt til noget. Der følger også en lille sådan silikonemåtte med. Den har jeg, tror jeg, lagt i en skuffe eller noget, så den var ikke lige her i pakken. Og så tager vi lige de her frem igen. Det her, det er bare noget ganske almindeligt. Det er måske ikke så godt, at lyset går ned i. Vi prøver, om I kan holde ud. I kan se mit vindue her. Jeg har vindue lige op over. Ellers så fjerner jeg den igen, og så bruger vi noget andet. Men det her, det er ganske almindeligt play and cut, og jeg har jo købt mit play and cut i noget kontorforsyning, så det er bare 180 gram. Man kan jo bruge det karton, man har lyst til. Jeg går ikke helt så meget op i alt det her med akvarel og alle de her ting, jeg bruger, hvad jeg har. Og det kommer vi også til i dag. Eller næsten. Fordi jeg har også investeret lidt. Og jeg skal lige herned og finde ud af noget af det, jeg har investeret i. Sådan. Så har vi lidt her. Jeg har både rejseudgaven og den store. Og jeg har kun den. Jeg nøjes med den lille. Altså, jeg bliver nødt til at sige, at jeg ikke nødvendigvis hende der, der hopper på som den første, når der kommer noget nyt. Jeg kan godt lurepasse lidt og sige, eller sådan finde ud af, er der egentlig idé i, at jeg køber det her. Jeg tænker nogle gange lidt meget, med mindre jeg står på en messe. Står jeg på en messe, så tænker jeg ikke nok. Men sådan er vi nok ret ens alle sammen. Jeg har købt her for nylig nogle forskellige stencil. Der er en gummiapan, der laver sådan nogle ligesom splat ting. Så der er noget andet her, jeg ved ikke helt, hvad man kalder det mønster. Så har jeg købt den her, der laver sådan nogle cirkler. Vi laver lige en prøve, fordi jeg skal pakke dem her ud, og så kan vi lave en prøve på i hvert fald nogle af dem. Så har jeg købt sådan en med hexagon i store og små. Den kunne jeg faktisk godt lide, fordi de der hexagon-mønstre eller sekskantede, de er i forskellige størrelser. Det kan jeg faktisk godt lide. Og så købte jeg denne her Tim Holst med de her tre stencil, og jeg køber dem typisk i små, fordi det er sjældent, at jeg bruger sådan en på et helt stykke karton. Og jeg tænker lidt, vi bare skal lege med, hvad hedder det, Distress Ink. I hvert fald i første omgang, så kan vi altid se, om det bliver til lidt mere. Og jeg skal lige holde styr på, hvor jeg lægger mine ting. Sådan her. Jeg har egentlig en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at bruge denne her. Så det jeg jo vil gøre, når det her det er noget nyt, jeg har, det får I også lige lov til at se. Det er, at de bliver selvfølgelig pakket ud. Og inden jeg lægger dem for, eller smider min pose ud her, så tager jeg denne her del, og så skal jeg lige have skrevet noget på den, og derfor så skal jeg have en eller anden tus, som kan skrive med hvid. For så hernede, så skriver jeg lige, at det er stencil nummer 30. Og der står jo oppe i toppen, at det er en gummiapan. Noget andet, jeg også godt kan finde på at gøre, det er, at jeg kan godt finde på at skrive 20. 22, for det er lidt sjovt at se, hvor længe siden det egentlig er, man har købt noget. Og i starten, der gjorde jeg jo ikke alle de her ting med alt muligt, men det er jeg begyndt at gøre nu, også fordi jeg laver live, og I spørger jo hele tiden. Der står også nummer 30 på den, hvis man får lagt den væk. Noget andet, jeg så gør, det er, at jeg faktisk sætter den her på, og så klipper jeg et hul, og nu tager jeg lige og tegner, hvor mit hul skal være. Og så har jeg forskellige til at lave huller med. Den her, den laver et lidt stort hul. Så klipper jeg lige hul her. Skal lige se, om jeg kan ramme. Sådan. Så er det her klar til at blive hængt op, fordi jeg bruger jo de her bogringe, tror jeg de hedder. Men det skal jeg nok vise jer. Der sætter jeg dem her på. Men nu skal jeg lige have lavet en farveprøve. Eller en skabelonprøve. Og der kan man jo bruge
Det gør vi lige. Hvis jeg nu går over og henter mit, hvad hedder det, oxide. Jeg tager lige en oxide farve her. Og nu tager vi sådan en lys oxide farve. Så er det faktisk sådan, at det her oxide, det kan jeg jo godt få på sort. Og nu tager jeg sådan en Nelly Snellen børste, som jeg har. Og så tager vi godt med farve på her. Og så holder jeg bare den her, da det her kun er sådan ligesom min prøve. Så går jeg ikke så meget op i det, om jeg kommer til at rykke på det. Men jeg laver lige min farveprøve her, eller det hedder det ikke, min stencilprøve. For så er det også sådan, at hvis de her to dele nu blev skilt ad, så er jeg ikke i tvivl om, hvad det er for en stencil, som hører til. Det gode, kan man sige, ved de her, det er faktisk, at der står nummer 30 på. Så jeg har måske en chance for at gætte, hvad det er for en, når man pludselig har en stak liggende efter en live, eller at man har haft det med på sådan en kreamesse, og man ligesom skal have ryddet op, når man kommer tilbage. Men det, jeg simpelthen gør, det er, at jeg laver lige den her farveprøve, eller aftegning, og så kan man også rigtig få lov til at se, hvad er det, der sker på denne her. De her dele bliver sat i sådan en bogring, når jeg skal til at bruge den. Nu skal jeg lige tørre den her af, så jeg lige får min oxide farve ud. Så jeg finder lige en vådserviet. Det, der kan være en god ting at have, det er en vådserviet og et stykke køkkenrulle. Fordi jeg skal bruge den her igen lige om lidt, men jeg vil godt lige have det her oxide lidt af. Og så gør vi lige sådan her med et stykke køkkenrulle, for lige at tørre den helt af. Sådan. Jeg skal også huske at sige, hvis I spørger mig om noget, og jeg ikke lige ser det, så spørg eventuelt igen, men jeg plejer at løbe alle kommentarer igennem, så jeg vil højst sandsynligt svare bagefter. Nu kan man jo vælge, hvad for en af dem her, man vil bruge, og jeg tror måske, jeg gerne vil bruge denne her, hvor der også er noget prikkeværk på. Og jeg tænker lidt, at nu har jeg bare skåret et stykke ned, som svarer til et slimline-kort, så jeg kan altid trimme det mindre. Så skal jeg have sat det fast på en eller anden måde, og der er jo mange muligheder. Jeg bruger sådan noget tape her, i sådan en elgammel holder. Jeg kalder det englehud, det er noget af det der scotch tape, og så er det den hvide udgave, fordi det er den, der er nem at tage af. Så den bruger jeg, og så sætter jeg lige min stencil på. Det jeg så skal nu, det er, at jeg skal finde en eller anden måde at farve på. Det der også kan være en god ting, når vi sidder og laver sådan noget, det er at have noget restepapir. Så jeg skal lige se, om jeg kan finde en rest. Hvide rester har jeg altid meget af. Så kan man jo, lege lidt med farverne. Og jeg skal lige se, om jeg kan finde min, der hedder noget lilla. Fordi det er det, jeg har lige nu. Jeg sidder lige og leder efter min lilla. Den blev væk. Har jeg lagt den væk? Det kunne godt se sådan ud. Der er ikke nogen lilla her. Der er en lilla der. Det man bliver blind på først, det er øjnene. Nu tager jeg min lilla, og dem der har set mig lave live før, ved at jeg bruger den lilla til lilla, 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 eller hvad farve det nu er. Jeg sidder ikke nødvendigvis og skifter en hel masse, og jeg er faktisk også lidt ligeglad om det er oxide eller om det er ink. Det kan være at gå over i en lyserød på denne her, men jeg tager bare den her børste, kører den lige af i et stykke køkkenrulle, og så tager jeg min farve her, og så kan jeg jo lige lave sådan en lille farveprøve, hvis jeg er lidt i tvivl om, hvordan farven ser ud. Og jeg kører lige farven af igen på mit stykke køkkenrulle, og tager det næste, og putter lige lidt farve på igen, bare for at lige igen få en fornemmelse af, hvad er det for en farve, jeg har her. Jeg skal lige have lagt det her lidt væk. Sådan. Og vi kan også lige tage den sidste. Vi starter lige med den
her og ser, om den er lilla nok. Det er den. Det er fint nok for mig. Der er lidt mere farve i denne her, end i de to andre. Nu skal jeg så farvelægge det her, og det kan man jo gøre præcis, som man vil. Men jeg tænker egentlig, at jeg godt kunne tænke mig lidt med den her, vi havde først. Og så vil jeg bare have en lille smule herind. Bare en lille bitte smule. Og så kører jeg lige lidt farve igen. Selvfølgelig kunne det være rart, at jeg havde en til hver farve. Men for mig gør det altså ikke så meget. Så kører jeg lige så stille herude. I ligesom det næste lag rundt om. Tager lige lidt mere farve på. Sådan. Jeg kunne også starte udefra, hvis jeg ville det. Og så tager vi den sidste her, og der kører vi herud. Vi skal lige have de der prikker med. Eller i hvert fald bare nogle af dem. Så ser vi lige, hvad vi får ud af det. Og så laver jeg lige sådan en, hvor jeg kører lidt over det hele. Sådan. Nu er jeg jo sværtet på denne her del, og jeg kan så tage den af her. Hvis den ellers er, jeg tror bare, jeg løfter her, det er nok nemmere. Og så har vi nu lavet sådan et farvespil, hvor vi har lidt af det lyserøde i midten, og den bliver sværere og sværere i de her tre nuancer, som jeg har leget med. Nu sætter vi lige den her på hernede. Sådan der. Og det gør ikke noget, at den ikke sidder lige. Nu gør vi det en gang til, men jeg tænker, at vi gør det omvendt. Nu starter vi udefra, men vi gør det stadigvæk med de samme farver. Så jeg tager nu den lyserøde først, eller sådan lidt over i det lyserøde, og kører ud her. Sørg lige for, at den får hele vejen rundt herude. Så tager vi den næste nuance og kører sådan lidt oven i den første. Men sørg for, at jeg får noget farve på her. Sådan. Og til slut, så tager vi den lyse farve. Nu skal jeg lige have lidt mere ud her, der var lidt meget i. Så tager vi den lyseste farve og kører her ind i midten. Og kører lige en gang ud over det hele. Så ser vi lige, hvordan det så blev. Lyserød herude og bliver lysere og lysere. Ikke så meget lys ind i midten, som jeg måske godt kunne tænke mig i forhold til det herude. Men det er jo lidt med vilje, at jeg lavede nogle forskellige. Men man behøver jo ikke at lade det blive ved det her. Der er mange muligheder og mange ting, man kan gøre. Nu kan vi lige tage den her og lige tørre den af en gang. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig, nu fordi vi sidder og leger, så synes jeg, vi skal lege lidt mere. Så jeg hopper lige et niveau ned i min skuffe. Og så finder jeg lige noget hernede. Lyt. Jeg skal bare lige finde det rigtige, det jeg gerne vil. Det jeg gerne vil. Den er her. Nej. Nå. Ja. Det var den, jeg skulle finde. Jeg skal lige se, der ikke er en, der er åben. Så. Det jeg gerne vil finde, det er Texture Paste Opaque, eller Opaque Crackle. Og det kunne jeg faktisk godt tænke mig at lægge lidt ovenpå. Så nu pakker jeg lige den her helt nye ud her. Og så tænker jeg lidt, at vi skal have lagt lidt af det her crackle paste på. Og det kunne jeg faktisk godt tænke mig, at det bliver lagt på sådan her. Jeg skal så lige huske, at jeg havde en anden stencil heroppe, som jeg ikke vil have med på det, jeg sidder og laver nu, så derfor tager jeg lige sådan en post-it og sætter lige herop. Det vil hjælpe, hvis jeg satte klisteret den rigtige vej.
Det var det da. Sådan. Åh, det er fordi, jeg har brugt den til noget andet, så klister den på den anden side. Vi gør det lige igen. Tager simpelthen en post-it. Nu fik jeg lige lavet nogle striber, men det går nok. Og sætter ovenpå her. Sådan. Og får lige den der til at sidde fast. Så tager jeg det her, der bruger jeg bare nogle spartler. Mine, det er nogle billige nogen fra Søsterne Grene eller Søsterne Green, eller hvad det nu hedder. En lille smule pasta på. Godt tage lidt mere. Og putter simpelthen bare oven på min ink. Det gør ikke noget. Og putter det sådan i et tyndt lag på hele den her del af min stencil. Sådan. Så skal jeg også lige dreje herover. Fylde op i hullerne her. Sådan. Og når det er det her, der hedder crackle, så krakelerer det. Jo tykkere lag man putter på, jo mere krakelerer det. Det skal man lige være opmærksom på. Når man så sidder og arbejder med sådan noget paste, og for den sags skyld også ink, så har man altid en skål lige i nærheden med noget vand. Ganske almindelig koldt postevand. Og hvis man er færdig med sin stencil, så lægger man den her ned. Er man færdig med sit værktøj, eller er man ved tørre af senere, så lægger man det her ned. Så kan det nu ligge og lige så stille blive opløst, så det er nemmere at gå rent bagefter. Men vi skal først lige se, hvordan det her ser ud hernede. Nu har vi lavet sådan en, hvad kalder man det? Hvad er det? Det er en raket springting ovenpå i krakelerpasta. Nu tager jeg lige det her tape af. Og så kan man jo rengøre den her stencil en lille bitte smule, hvis man vil det. Hvis man skal bruge den igen. Hvis man ikke tænker, at man skal bruge den, så ryger den direkte over i mit vandbad her. Og man skal bare lige sørge for, at vandet kommer op over stencilen. Så kan den ligge fint her og hygge sig, og noget af det har løsnet sig, til jeg bliver færdig. Og noget andet vil stadigvæk sidde på den, men vil gå simpelthen så nemt af, når jeg når til at skal gøre rent her bagefter. Nu tørrer vi lige på mit underlag her. Der var lige lidt snask. Denne her, den kan jo så ligge og tørre lidt af sig selv, så alt det her crackle, det ligesom kommer til at trække, eller hvad hedder det, sværten ned under krakeleringen kommer til at trække op i min pasta. Denne her, den skynder jeg mig at lukke, og det vil være rigtig godt, hvis man putter den ned i en eller anden pose, gerne en lynlåspose. Så det finder jeg lige herover bagved. Gerne sådan en, det ved jeg, Karsten har i hvert fald i Luna Hobby, og det mener jeg også flere af de andre har. Og det gør jeg mest kun her i starten. Når jeg bruger den sådan jævnligt, og jeg har fået taget hul på den, så begynder jeg at putte en vådserviet i. Det her, det kan få lov til at ligge og tørre, men da min pasta alligevel ikke er helt tør, så synes jeg lige, vi skal have noget andet. Så jeg går lige gemmerne igen. Og skal lige finde noget rigtigt her. Klar for det. Så har jeg alt muligt sjov og ballade, og her der har jeg faktisk noget glimmer. Og ellers har IKEA. Nej, det er Charlotte, det er ikke forkert at tørre dem af med våde servietter. Det gør jeg også. Men sidder jeg og laver live, som jeg gør nu, så gider I ikke se, at jeg sidder og tørrer af. Og man kan spare våde servietter ved at gøre det på den her måde. Nu tager jeg lige noget af det her glimmer og skal se, om jeg kan få lidt af det til at hænge hernede i det der pasta, jeg har puttet på. Det er sådan noget meget, meget fint noget.
Og hvor jeg lige har det her fra, det tør jeg ikke sige. Det er fuldt i en eller anden kreativ pakke. Det I vil opdage, at jeg bruger meget, hvad jeg har. Er lige kommet... Når du lige kom på, hvor stencilen er fra, den er for gummiapen, lige den, jeg bruger her. Nu går jeg lige over til min... Eller jeg går ikke. Jeg skal lige have drysset det der ekstra glimmer af herovre i min skraldespand. Inden jeg får for meget på mit underlag. Så nu har vi her lavet glimmer-effekt i den der pasta, vi putter på. Så tænker jeg lige, at vi varmer lidt på det. Så det prøver jeg lige for at sætte lidt gang i den der krakeleringseffekt. Så skal vi se, om vi kan se den, selvom vi har puttet glimmer på. Og så kan det godt være, at det her glimmer det er sådan mere relevant, når vi når til jul og sådan noget. Jeg synes bare lige, det var lidt sjovt at putte lidt på. Og jeg prøver lige at sætte gang i krakeleringen. Tager også lige en tur nedefra, og det kan være en god måde lige at få processen til at være hurtigere, fordi fugten godt kan trække igennem. Og jeg bruger jo bare almindelig plain cut 180 gram, så mit det er ikke så kraftigt, og heller ikke så modstandsdygtigt over for væske og vand. Nu har vi styr på det, og nu kan det godt være, at det har ligget lidt for længe, men vi prøver lige. Så nu tager jeg klør 5 her, eller jeg tager klør 3, henter lidt vand her, og så prøver vi lige at smide lidt vand på det her. Jeg kunne godt spraye og sådan noget, men nu har jeg et vandbad lige i nærheden. Så nu drysser vi lige lidt vand. Og så skal vi lige se, om det her vil... Det løber lidt en lille smule, men det synes jeg ikke gør noget. Det kan vi udfordre den lidt med, så vi kan rykke lidt rundt med det vand, der er på. Hvis jeg ikke kan lide, det løber, så tager jeg mit stykke køkkenrulle, og så skynder jeg mig at duppe noget af det der ekstra vand af. Hvis man synes, der er kommet lidt for meget vand på, så kan man hente det op ved hjælp af et stykke køkkenrulle. Hvis man også synes, processen er fin nok, hvis man ikke har brug for, at det ligesom flyder mere ud, så tager man bare et helt nyt stykke køkkenrulle. Og ligger på og simpelthen suger det vand, der nu ligger her. Nu er det begyndt sådan at arbejde lidt rundt omkring i det her vandbaserede ink, som jeg bruger. Og ellers så lægger jeg den bare på og lige laver sådan en, uden at flytte min køkkenrulle. Jeg skal bare lige have hentet det der ekstra vand. Sådan. Så får vi lidt farve, vi får lidt glimmer. Og vi får løftet lidt her. Og så nogle enkelte steder kan jeg ligesom se, at det sådan flyder ud her. Skal I lige være med? Det kan man godt se der. Og hvis vi kigger rigtig godt, det kan være lidt svært at se. Jeg skal nok lidt herud. Så herude kan man se, at pastaen den krakelerer. Helt herude i endestykket. Godt være, I bliver snydt lidt af glimret. Vi prøver at se, om jeg kan rykke lidt. Det kommer måske til at være mere synligt, når det tør helt op af sig selv. Nu prøver jeg at løfte så højt op, jeg overhovedet kan. Men det, I kan se, der kan I godt se, det krakelerer. Tænker jeg. Det kunne jeg i hvert fald godt før. Man kan godt se på den lange her, at den har nogle små krakeleringsting. Men det er det, som det der crackle paste gør. Hvis man nu ikke kan lide at bruge det her, som det er, så lader man jo bare være med det, og kan man godt lide at bruge det, som det er, jamen så bruger vi den som et helt stykke på vores kort. Og alternativt, så kan man jo altid skære det ned. Man kan altid dele og sige, det var ikke lige det her projekt, det skulle være til, fordi det blev ikke lige, som jeg tænkte, det skulle være. Så lad være med altid at gå i panik og tænke, øv. Fordi øv kan også blive til noget godt. Se, nu har jeg en kortbase her, og min det er en købekortbase, men jeg vil godt lige have skåret den her lidt ned, så jeg måler selvfølgelig lige, og så skærer jeg, og det kan jeg godt gøre, selvom den ikke er helt tør.
så skærer jeg lige lidt af på et par af siderne, og så kan vi altid lige prøve at se, hvordan det ser ud igen. Den skal have mere af i siden. Og så sidder jeg lige og kigger sådan i forhold til, hvor langt går min farve ud i de forskellige sider. Hvor vil jeg helst skære af, så jeg får en eller anden balance i mit billede, som jeg godt kunne tænke mig. Når man bruger det her plæne godt, så skal man selvfølgelig være opmærksom på, at det kan bølge en lille smule. Og det skal man være villig til, ellers så skal man bruge noget akvarelkarton, fordi vi arbejder med vand. Men igen, jeg bruger meget, hvad jeg har. Sådan. Nu har jeg jo ikke skåret den her i en pæn, flot bølget kant, så jeg skal have gjort noget andet ved den. Så jeg skal lige have fundet noget andet værktøj. Jeg finder lige nogle af de her. Og så har jeg simpelthen tænkt mig at lave sådan en blandingsfarve ting rundt hele vejen. Så jeg laver lige sådan et opsæt her. Og hvis der er nogen, der siger, smart, det du har her, Sus, så har jeg en video inde på YouTube, som forklarer, hvordan jeg har lavet det her, eller jeg viser faktisk, hvordan jeg laver det. Og jeg kalder det bund til Distress Ink, hvis der var nogen, der skulle være interesseret i det. Sådan. Det jeg så simpelthen bare vil gøre, det er, at jeg vil tage den her, og så vil jeg simpelthen give lidt sådan varieret sværte. Ligesom jeg egentlig gjorde, da jeg farvelagde. Så vi kører lidt i det ene, lidt i det andet. Oh. Det blev lidt voldsomt her i hjørnet, men pyt med det. Vi kan altid reparere lidt på tingene. Det kommer vi også til. Skal jeg nok lige vise jer, hvordan man kan det. Men det kræver, at vi ikke er bange for vand. Så jeg laver simpelthen bare sådan en farvning her. Den her skal lige have lidt mere af den der farve. Og det skal være den her. Der skal i midten. Sådan. Nu har jeg jo farve hele vejen rundt, og hvis jeg ikke synes, at det er det fedeste af alt det farve, jeg har der, jamen så er der jo den mulighed. Jeg kan se, at jeg har så meget glimmer på, så det løber af, når jeg rører ved den. Men til sidst, så er der noget, der bliver siddende på. Det falder ikke af alt sammen. Men det er i takt med, at min pasta den tørrer. Så det, der ikke helt har fået fat i pastaen, det vil ryge af. Men hvis man gerne vil have, at det skal kunne noget mere her, så igen mit køkkenrulle. Det døber jeg lige over i mit vandbad, for det har jeg alligevel, og lige nu er der ikke kommet farve over mit vandbad. Så bruger jeg simpelthen mit køkkenrulle til lige at putte noget vand herud. Simpelthen for at blende min farve lidt, og måske også få taget lidt af farven af. Hvis jeg synes, det der hjørne er for meget, så kan det være en god ting at tage sådan en sprayflaske her og hælde vand her i hjørnet. Og det kan godt være, at nu har vi ventet lidt for længe. Men ellers så hælder man godt med vand i hjørnet. Og så kan man med et rent viskestykke typisk dupe heroppe i farven for at tage noget af det af. Eller ikke i rent viskestykke, i ren køkkenrulle. Jeg har nok tørret lidt for meget, hvis jeg ville det, men det gør heller ikke noget for mig. Og ellers så kan jeg altid runde hjørner. Men nu har jeg lavet sådan en ligesom sådan en krans omkring det her. Og Charlotte skriver, i negleverden, der putter man glimmer på for at skjule fejl.
Hanna, du kunne ikke se at komme live. Jeg er stort set live hver tirsdag kl. 19, og jeg tænker måske det næste stykke tid, at der bliver det 19.30. Simpelthen fordi, at det begynder at blive varmere, og så vil vi måske gerne være lidt mere ude, og det bliver også enormt varmt her på min første sal. Så derfor tror jeg, at jeg kommer til at rykke det sådan lidt permanent. I dag der var det simpelthen, at madtjenesten den trak ud. Se, det vi har lavet nu, det er, at vi faktisk har lavet sådan en forsæde her. Jeg behøver jo ikke at have blomster på, som der var på den anden. Her kan jeg bare sætte en tillykketekst på, for eksempel. Men det skal lige have lov til at tørre lidt mere. Så jeg synes, vi skal finde lidt mere at lege med. Jeg skal bare lige have rykket ud til siden her. Så nu tager jeg igen et stykke Play & Cut. Så tror jeg, at jeg tager denne her. Den her Design 5 stencil. Og ligesom før, så vil jeg gøre nøjagtigt det samme. Jeg vil se, om den har et nummer stående her. Det har den ikke. Det har stående hernede, så det er helt fint. Her skal jeg være opmærksom på, at det her det er noget glat karton. Så det er ikke alt mit ink, der ligesom vil sætte sig på. Så der skal jeg måske tænke lidt over, hvad jeg bruger. Men nogle gange så prøver jeg mig bare frem, og så tager jeg bare et eller andet, jeg har, og siger, hvis det tørrer længe nok, så bliver det der nok. Men der vil jeg simpelthen gøre lidt det samme. Den her har ikke et hul i sig selv, men den skal hænge her. Så enten så vil jeg bruge et hul, der er i forvejen, eller så vil jeg klippe et hul i den. Og jeg tænker, jeg klipper et hul i den her. Så jeg tager lige min hulpunch og klipper her i midten. Sådan. Eller sådan cirka. Så når jeg skal have det op at hænge, så bliver den, hvor den skal være. Men for ligesom, at jeg skal have styr på, hvad det er, jeg har, så bliver jeg nødt til at svære det. Hvis man bruger archival ink, så er det vandfast, men så kan jeg heller ikke få min stencil helt rent, med mindre er jeg ret hurtig til at gøre den ren. Så nu prøver jeg lige at bruge noget Brilliance. Memento Brilliance hedder den. Og det kan godt være, at den ikke er super god, men jeg kører bare lige sådan her igen for at få lavet en sådan en lille prøve. Og hvis det ikke dur, nu lader jeg være med at røre den, når jeg har gjort det, så lægger vi den til side. Hvis det ikke tør op, så må jeg jo bare gøre det en gang til med noget andet. Men så er den i hvert fald nemmere at gøre ren. Så skal vi se, om jeg kan uden at ødelægge det, jeg har nede under. Sådan. Så nu har vi gjort den klar. Og så håber vi, at det tør helt op. Tør det ikke helt op, så gør jeg det jo bare igen, som sagt. Til siden med den. Og jeg rengør lige. Så når man gør sådan noget her, så er man stor forbruger af vådservietter. Fordi jeg skal jo bruge den igen. Jeg vil lige lukke min pakke her. Sådan og sådan, og lige pludselig så drukner jeg her på bordet. Det gør jeg nok snart. Så tørrer vi lige den her af, så jeg kan bruge den igen. Og her der bruger jeg også bare en våd serviet. Men hvis jeg ikke skulle bruge den mere, så havde jeg lagt den over mit vandbad. Og nu skal vi lige have tørt den både på forside og bagside, fordi jeg skal bruge den igen lige om lidt. Og det kan godt være, at jeg får noget farve med ned på min baggrund, men jeg tænker, det går sådan nok også. Og ellers så tager jeg igen et stykke køkkenrulle og lige laver sådan en trykke her, for lige at få det meste af. Sådan. Så synes jeg, at vi skal lave den her krakeleringseffekt igen. Og nu skal jeg bruge den her sådan lidt forskellig. Og jeg skal lige ned i den rigtige skuffe, for jeg fik jo lige pakket det helt væk. Jeg tager lige min krakelering igen, fordi her kan vi så rigtig komme til at se, hvad der sker med noget krakelering. Så tager jeg lige min
min spartel, som lå over i vandbadet, og lige tør den af, så jeg ikke får en masse vand ind på pladen. Sådan. Og vi tager igen det her texture paste opak crackle. Og det sætter vi så også ned her. Og nu er jeg ikke sådan, at det skal pænt ud til kanten. Jeg putter bare på her. Og det skal slutte lige præcis, hvor det vil slutte. Inden for det her stykke karton. Og det skal ikke være sådan, at de bliver helt flotte, de her hexagoner ud til siden. Så tager jeg den her stencil igen. Og så placerer jeg den et eller andet sted. Og holder lige op i den, så den ikke kommer til at ligge ned i det, der ikke er tørt endnu. Og så bygger vi lidt videre på mønstret her. Med lige at tørre lidt herned. Sådan her. Skal lige lidt over i den der. Helt tilfældigt. Væk med den. Og så tager jeg min stencil. Skal jeg ikke bruge den mere, så rører den over mit vandbad. Skal jeg bruge den, kan jeg gøre den af. Gør den ren med det samme. Nu skal jeg lige have lidt mere vand i mit vandbad, fordi nu brugte jeg den aflange æske. Så der skal vi lige have vandet lidt op i højden, før den stencil kan være der. Nu har vi puttet det her på, og nu kan vi rigtig komme til at se, at det skal krakelere. Så jeg varmer lige på det lige om lidt. Jeg skal også lige huske at lukke for alle mine sværter her. Den der. Og den der. Sådan. Så tager jeg lige min varmepistol. Og så varmer vi lige på den her. Og en god ting, når man varmer, løfte lidt for underlaget, fordi så tørrer det altså hurtigere og bedre. Så kan varmen ligesom trække igennem. Og jeg sætter bare lige i gang i krakeleringen her, så får det lige lov til at hvile en lille smule, tænker jeg. Og nu kan I jo se, at det er plain cut, så det bøjer. Men måden, jeg kommer til at sætte det på, gør det ikke så meget, og man kan varme her på bagsiden, så retter det sig lidt ud igen. Nu kan vi allerede se, at det begynder at krakelere godt her. Kan I se det inde på midten? Ja, det kan man godt. Så jeg giver det lige lidt mere, og så kan processen hygge sig selv. Sådan. Det er stadigvæk ikke tørret helt op, og det får lige lov til at ligge et øjeblik. Nu skal jeg lige ramme min krog her under bordet. Sådan. Så kan vi jo hoppe tilbage til den anden her, som lå lidt og blev lidt vind og skæv. Det er helt fint. Det gør ikke noget for mig. Hvis jeg vil være helt sikker på, at jeg ikke får noget snask ned på mit basiskort, så kan man lige lægge sådan et stykke genanvendelig bagepapir. Så tager jeg mit basiskort, og den her, den sætter jeg på, som den er. Jeg skal ikke have noget, jeg sætter ikke noget højde på, jeg lægger den ned præcis som den er. Så godt med lim. Ned på min basis. Mit basiskort her. Og jeg havde selvfølgelig skåret den til. Og nu bruger jeg så lige lidt tid på at holde den nede her i kanten. Så jeg er sikker på, at den kommer til at ligge lige. Og når limen tør helt op, så vil kortet blive helt fladt. Så burer det en lille smule, så lad være med at gå i panik. Det skal nok blive fladt. Og se, det er vi stadigvæk af noget af alt det her glimmer. Men der er lidt, der bliver tilbage. Det gør heller ikke noget, at det ikke er et glimmershow i midten. Nu får jeg glimmershow nede på gulvet. Så skal vi have et eller andet tekstværk på. Og vi skal have nogle, jeg kan aldrig finde ud af at sige det, emaljen dots, som er klare.
altså dem her. Den hedder Enamel Dots, hedder det. Det er den, der hedder 03 Transparent. Dem her. Dem kan jeg godt lide at bruge på sådan noget her, fordi det giver ligesom noget dimension. Dem skal vi bruge, og så skal vi have et eller andet tekst på. Og jeg går lige over og finder min dies med tekster. Og vi kunne jo skrive tillykke, men vi kunne også noget andet. Der behøver ikke altid at stå tillykke. Der kunne stå kram, eller kram her. Bare fordi den er ikke så tydelig. Vi skal ikke have gavekort på, heller ikke hurra. Så vil vi lige se, hvad det er. Der er også noget knus. Hvis man vil have flere tekster på, så kan man have knus og kram. Og så har jeg den her. Det er den eneste, jeg har af de her lidt store fra hobbyboden. Jeg har den, der hedder smil. Jeg lige tager dem her af, som er sådan noget ekstra. Men simpelthen den, der hedder smil med tre lag på. Men jeg tænker, vi er over i noget knus og kram måske. Knus og kram. Det er noget mere beslut noget. Træf nogle beslutninger. Og jeg vender lige min stencil. Så nu skal jeg lige have skåret dem her. Og så kan man jo, man kan jo holde det i nuancerne, så jeg skærer det i noget lilla. Hvis man vil det. Og så kan det jo være en god ting, at man laver sådan en farveprøve, fordi i princippet så kunne jeg jo se, om jeg kunne få dem til at ligge på det her knus og kram. Og det kan godt være, at det ikke ser pænt ud, når jeg får skåret dem. Men jeg kan jo lige så godt bruge mine rester til noget her. I stedet for, at man altid ligesom smider tingene ud og siger, det var så det. Nu skal jeg så bare lige sikre mig, at jeg rammer farvefeltet. Det kan være lidt svært. Jeg tror, jeg skal klistre det på. Det gør vi i stedet for. Knus og kram her. Og så tager jeg sådan nogle. I kan godt se, at jeg er glad for at handle i kontorforsyninger. Så sådan noget lidt nemt og bekvemt her. Bruger jeg til at holde fast med. Og så ser vi lige, om de kan bruges, som de er. Og hvis de falder for meget væk, så kan vi jo altid bruge dem på et andet projekt. Så vi ser lige, hvordan vores knus og kram her kommer til at se ud. Og da jeg godt vil have noget højde på, og det vil jeg nemlig gerne, så kan man jo skære i det der musgummi. Se, knus og kram i det her farve, det kommer til at forsvinde for meget, synes jeg. Så jeg vil nok synes, at det skal have noget andet farve, eller også så kan jeg bruge det her, som det er, og så sværte det med noget af det sværte, jeg har. Den mulighed har jeg også. Men jeg tager lige og skærer. Jeg skal lige se, om jeg har noget af det her musgummi, eller hvad det nu hedder, lige i nærheden. Jeg skal lige finde den rigtige kasse. Det har jeg lige her. Og så tager jeg jo selvfølgelig noget af det, hvad man nu har. Og så skærer vi det. Og så er der bagefter sådan et lille trick, som jeg lige kan vise jer. Vi putter lige det her på, og så skærer vi. Og jeg skærer jo bare ganske almindeligt her. Der er ikke noget ekstra, det er bare lagt i skæremaskinen på nøjagtig samme måde, som I vil gøre normalt. Sådan. Så lad være med at tage det her knus og kram ud. Lad det sidde. Det er det, der er trikset. Lad det sidde. Nu bruger vi de her knus og kram, og så giver vi dem bare noget sværte ovenpå. Så jeg limer lige det her på. Lidt lim på denne her. Sådan. Og nu har jeg svinet lidt med limen, så laver jeg jo lige susetrækket her.
hvor jeg lige får stemplet noget af al farven af. Og nu er tricket simpelthen at lime den på hernede. Ramme det rigtige sted. Og det kunne være, at jeg skulle sætte den på der, hvor der står knus, så er der større chance for, at det kommer til at sidde godt og rigtigt. Så undgår man faktisk lidt det her med, at det her mosgummi, det strækker sig. Eller det har det gjort, men fordi jeg nu limer på denne her måde, så får jeg det tilbage i fasong ret hurtigt. Også fordi jeg ikke har taget det ud endnu. Min kram var her, jeg kunne slet ikke se den. Og jeg skal altså lige se, om I skriver et eller andet. Hvor finder man de billigste vådservietter? Det tør jeg ikke svare på. Jeg køber mine enten i Meny eller i Rema, og jeg køber sådan nogle store, tykke pakker. Og jeg giver en 10'er for en pakke. Eller så giver jeg en 10'er for sådan et samlesæt af tre mindre pakker. Det er det, det koster her på landet, hvor jeg bor. Så man kan få de billige andre steder, det tør jeg ikke sige. Jeg handler lokalt og køber det billigste på hylden. Sådan. Når jeg nu har fået det til at tørre, nu glemte jeg at stemple af i min hånd med limen på den ene del. Men nu kan jeg så lige så stille tage den ud her, hvis jeg har haft tilpas nok lim på. Så er det ganske nemt at få taget den ud her. Det kan godt være, at man har sat den en lille smule skævt, men i min verden, så er det okay. Men nu har jeg fået lavet mine to knus og kram her. Ser faktisk meget godt ud i de her farver, men måske falder det sådan lidt ind i her. For ellers er det egentlig fedt, at det har den der forskel. Og selvom jeg sætter knus og kram her, så synes jeg næsten, det er synd. Så jeg bliver nødt til at gøre noget andet. Så derfor så vil jeg vælge den mørkeste farve, jeg har hernede. Og jeg tror, det var den her. Jo, det var det. Og så vil jeg simpelthen lige give denne her sådan en trykke hele vejen hen. Og det der jo er, da jeg allerede nu har lavet nuanceforskel nedunder med den anden farve, det her det er jo akvarelfarve, så det er ikke fulddækkende. Det vil sige, når jeg har noget, der er mørkt nedunder, så bliver det mørkere. Har jeg noget, der er lyst nedunder, så bliver det lysere. Så jeg får ikke sådan en helt ensfarvet. Så skulle jeg have lavet noget igen og have skåret det en gang til, hvis det var det, jeg ville have. Men jeg har simpelthen skabt, at det nu er mørkere i farven, og det egentlig sådan faktisk passer her med, at det bliver mørkt og lysere og lysere og lysere. Og nu tænker jeg, at det passer bedre hernede med mit knus og kram. Og hvis man stadigvæk synes, at det falder for meget ned i selve kortet, jamen, så må man jo lave en eller anden baggrund at putte på, men jeg tror egentlig godt, at jeg bare vil have det, som det er her. Sådan et enkelt og simpelt kort, det er normalt ikke god til at lave. Så det får det lov til at blive i denne her. Så nu putter vi lidt lim på her. Og igen, hvis man synes, man har lidt meget, så lige stemple af, hvis man kan tåle at få lim på hånden. Og det er fordi, det er bogbinderlim, jeg gør det. Hvis man bruger glossy accent, skal man nok ikke gøre det, da det er sværere at få af. Og nogle af de andre lim kan man også sagtens bruge, men I kan jo lige prøve sådan lidt forsigtigt. Hvis man bliver rød på hele hånden, så har man lært, at det skal man ikke. Så siger man, det er et af de der Suses tricks, som jeg så bare ignorerer på og siger, det behøver jeg ikke. Sådan her. Og så sætter vi knus på her. Sådan. Det her, det får lov til at tørre, og det går hen og bliver helt gennemsigtigt. Og så kan jeg nuller det af bagefter. Nu står der knus og kram her.
rigtig fint på mit kort. Så kan jeg bruge lidt af de her gennemsigtige til at skabe sådan noget lidt ligesom forstørrelseeffekt. Så jeg lægger det sådan lidt tilfældigt, og nu bruger jeg lige nogle af de store her. Og nu kommer jeg til at lave det sådan meget lige. Det skulle jeg nok ikke have gjort. Jeg tror lige, jeg hopper ned i en lidt mindre. Og en endnu mindre. Den sætter vi længere ind her. Sådan. Og nu har jeg gjort det ulovlige. Jeg har 4. Der er jo nogen, der siger, at det skal være ulige. Det er der også noget med for øjnene, der er det en god ting, det er ulige. Men der er altså ikke noget forkert i at gøre præcis, som I har lyst til. Så det gør I bare. Og sætter også lige lidt hernede. Så ganske sådan simpelt. Jeg har fået griset lidt. Ser det sådan her ud. Nu kan vi lige tage det her. Og så kan I se, de sidder her. Der sidder 4. Og ligger sådan lidt ovenpå og giver en lille smule sådan en forstørrelseseffekt. Og så er der vores glimmer. Nytårsraket herinde i midten. Og der er lidt kvakkel. Det er lidt svært at se, men I kommer til at se det meget tydeligt. Herover kan man faktisk godt se det. Måske hvis jeg vinkler det lidt, så er det lidt bedre, men jeg skal nok tage nogle billeder. Og hernede så mit knus og kram. Med lidt musgummi på, og igen nogle af de her, som jeg skal læse mig til, hvad hedder, for ellers kan jeg ikke sige det. Enamel dots. Så det er jo sådan et meget simpelt kort her. Til side med det. Og så skal vi tilbage til vores krakelær ting her. Og jeg skal lige passe på, at jeg ikke drukner. Og hvor lagde jeg den? Den ligger lige her. Nu vil I kunne se her, at den her den er krakeleret. Ganske fint over det hele. Hvis man gerne vil fremhæve det, så er det en god ting at tage noget sværte. Og jeg kan som altid anbefale, at man bruger Pumistone. Det synes jeg er en rigtig god sværte til at få lavet det her på. Og nu bruger jeg bare sådan en skumpude her. Så det man simpelthen gør, det er, at man kører oven på sin stemplede ting, og jeg behøver ikke at kun have det i sådan en lidt grå farve som det her. Jeg kan sagtens gå over og tage noget andet. Nu tager vi en her, som også er lidt svag, og så kører jeg videre med den. Laver vi sådan en ligesom lidt ramme her. Der fik jeg puttet lidt meget på her. Men det tænker jeg, det gør ikke noget. Så tager vi igen lidt den grå hernede i det her hjørne. Og igen den her, tænker jeg lige, vi kan køre lidt hernede i kanten. Og så skal vi have trimmet den her lidt mindre, så derfor så kan jeg godt lige køre en tur herude, sådan hele vejen rundt. Se, det her det er blevet lidt mørkt. Og derfor så tænker jeg, at selvom jeg er lidt over en anden farve, så tager jeg lidt af den her sådan lidt mere lilla af og lige lægger lidt oveni, fordi så får jeg blendet lidt i den der sådan meget markante, jeg har lavet. Og det kan vi også gøre lidt her. Så vi lægger lige sådan lidt forskellige steder. Og sådan kan man jo lege alt det, man vil med sine sværter. Så er vi lidt over i den lidt mere sådan lyse
fesen farve her. Sådan. Så her er der en blanding af lidt af det hele. Det var den der. Det var den der. Og det var denne her. Så kan jeg gøre det samme på denne her, som jeg gjorde på den anden. Jeg kan tage noget vand, og det kan være en fordel at gøre det lidt med fingrene. Ikke altid det er en fordel, men man kan prøve. Og det er selvfølgelig, hvis jeg havde brugt oxide, så ville jeg få mere sådan fornemmelse af, at farven den sådan oxiderede. Her der flytter den sig kun en lille bitte smule. Og det gør heller ikke noget, at det kun er en lille bitte smule. Skal vi se. Begynder det lige så stille. Se herude i enden, der bliver det faktisk rigtig godt. Og hvor meget den gør det, det har lidt noget at gøre med, hvor meget vand jeg får på, og hvor meget farve, der ligger på det sted, hvor jeg putter det på. Så det kunne godt være, at jeg gerne vil have lidt mere. Så det gør vi lige. Men jeg vil heller ikke have det sådan oversprøjtet, som det hurtigt kan blive, hvis jeg bruger sådan en sprayflaske her. Forskellen på oxide og ink. Ink, det er ren akvarel. Oxide, hvis jeg husker ret, så er det en kombi af akvarelfarve og pigmentfarve. Og hvis man skal se forskellen, skal jeg lige prøve. Jeg havde den her. Jeg tager lige en sponge sugar her. Sådan. Og så tager jeg lige et stykke karton. Sådan. Inken. Den putter vi lige på her. Og nu gør jeg det bare med sådan lidt grov hånd her. Vi putter lige noget ganske almindeligt ink på her. Og så putter vi oxide herned i den anden. Se om jeg kan trykke nok. Jeg skal lige vende den lidt om, så det det bliver lidt bedre. Jeg kunne også bruge min børste, men her der får jeg rigtig meget farve på. Oxiden, den er pigmenteret, og når den er pigmenteret, så får den et mere mat udtryk, hvor den anden, inken, den får et mere sådan skarpt udtryk i farven. Så tærer de sig forskelligt. Vi kan tage en, det er her, vi kan lige gøre det på den nemme måde. Jeg tager lige en vandpensel, og så skal jeg lige sikre mig, at den er våd ude i spidsen. Hvis jeg nu tager vandpenslen og putter den herhen. Nu bruger jeg ikke akvarelkarton. Hvis jeg havde brugt akvarelkarton, så ville jeg faktisk få flyttet på det her nu. Det kan I ikke helt nå at se. Men det der egentlig gør, hvis jeg kører tilpas mange gange, så begynder det her at blive lyser. Det kan I se nu, at det begynder at blive lyser. Hvis vi så lige kører i akvarel, så ser vi lige, hvad der sker her. Den bliver også lyser. Hvis man så sprøjter i stedet for. Nu kom der lidt meget på, men vi sprøjter lige her. Så denne her akvarel, den tynder farven ud. Skal jeg se, om jeg kan holde den her op. Denne her, den tynder farven ud, så den bliver lyser, altså akvarel. Farve, du tilfører vand, bliver lyser i farven. Det gør det også lidt herover. Det er måske ikke lige så godt at se på den her farve, men det her, det oxiderer. Jeg tror lige, jeg finder en anden en, fordi... Nej, I kan godt se. I kan bare finde mine farveprøver. Så skal jeg lige finde den rigtige... Hvis jeg kan nå her. Ink og oxide. Sådan. Hvis man kigger her på en ink... Nu kan vi se, de her, de er lavet på nøjagtig samme karton. Nu kan vi tage den, der hedder Barn Door. Det er en ink.
Og så kan vi tage en barn door, skulle jeg også gerne have her. Der. Her der er det lidt nemmere at se, hvad det er, den gør. Inden det måske er hernede, der har heller ikke fået så meget vand på. Herover der har vi ink. På den anden side har vi oxide. Det er den samme farve. Den her bliver mat, den bliver kalket. Når vi drøber vand på, så får den sådan en anden form for skygge, end denne her gør. Denne herover, den kan vi nemt male med. Det vil sige, at jeg herover i min sponge sugar, så kan jeg hernede hente noget farve. Nu var der lige oxide på den, så nu lægger jeg lige noget oxide på her. Men der kan jeg hente noget farve hernede, og så kan jeg faktisk farve herover. Det er så lidt svært at se i sådan en lys farve, som jeg har valgt her. Men man kan faktisk hente farven. Sådan her. Jeg vil lige få lidt af det ned. Der. Den er meget, meget svag, den farve, jeg har gang i her. Men man kan hente farven, og så kan man flytte den over ved hjælp af vand. Sådan. Nu begynder jeg at se det der. Det kan jeg også med min oxide. Men den vil stadigvæk til en lille smule anderledes. Jeg kan stadigvæk godt tage den med min vandpensel og putte den herover. Men den bliver kalket. Og den bliver mere det, man kalder oxideret. Jeg skal lige lukke dem her igen. Som er meget tydeligt at se her. Jeg håber, det er sådan en forklaring nok. Jeg er ikke sådan farveekspert. Men denne her, den ligesom skiller farven. Det håber, I kan se her. Og den skiller farven lige her i midten, hvor der er meget vand. Hvor denne her, den fader farven ud. Og ligesom den her. Farven bliver fadet ud i min stribe. Og her, der skiller den farven. Og nu er det ikke alle farver, jeg har. Vi kan tage den der Seedless Preserve. Det er også en af dem, der gør det meget i oxideringen. Selvom jeg har fået sprøjtet mest vand ned i bunden. Så kan I ligesom se, at den flytter på farven. Og det her, der trækker man ligesom farven ud som akvarel. Og så tror jeg, den, der hedder den allerbedste at bruge, hvis man vil have den virkelig til at oxidere, af dem, jeg har, det er dem her. Prøv at se Winters foto, hvordan den sådan rigtig tydeligt oxiderer. Denne her, Walnut Stain, den gør det helt vildt meget. Ground Espresso gør det også rigtig meget. Hickory Smoke gør det ikke lige så meget. Den har lidt andre nuancer. Black Soot, og så kan jeg ikke huske, har jeg ikke den, der hedder Fried Burlap. Den gør det også pænt meget her. Det er det, oxiden kan. Hvor at hvis man tager en Fried Burlap her, bare for lige at sammenligne. Der. Igen. De her to, ink og oxide. Det der også er med oxide, det kan man gøre på sort. Ligesom der er gjort her. Jeg kan lige tage en sort prøve, det kan vi godt lige gøre også. Et stykke sort karton. Og det her, det er min sponge sugar. Den tager jeg i ink. Vi kører bare lige på sådan her. Der sker ikke en dyt andet, end der kommer en våd plet. Fordi ink, det er vandbaseret, det vil sige, det trænger ned i. Det ligger sig ikke ovenpå, som denne her gør. Så skal man lave noget på sort eller mørk karton, så skal man bruge oxide. I kan sagtens se, at der er farve på her. Det har bare forstærket den farve, der er nedenunder, hvor det her det ligger så ovenpå. Det er lidt det, der er forskellen, uden at vi skal blive alt for teknisk i alt muligt andet. Det er nok ikke helt den rette til at spørge. Så meget teknisk viden har jeg ikke. Jeg har brugsviden. Men jeg svarer gerne, når I spørger. Og så håber jeg ikke, at jeg siger noget alt for meget røvlet noget. Vi lukker lige for denne her og flytter den. Så havde vi denne her. Den skal vi jo også have lavet til et helt kort.
Så vi skærer den lige lidt ned. Den er blevet rigtig fed i forhold til, at mit ink, det er jo ikke oxide, det er ink. Så inken er ligesom fortyndet ud. Man kan godt sige, at det også er flyttet på farven. Det gør det bare på en anden måde. Men nu skærer vi lige den her ned, så vi får en lidt mindre størrelse, der passer til mit kort. Og så skal jeg lige have gjort noget ved min kant. Og det er simpelthen fordi, at nu skærer jeg jo en frisk linje. Og i det, jeg skærer en frisk linje, så ser det måske ikke lige så pænt ud, som der, hvor farven ligger lidt ekstra. Vi skal bare lige tjekke, at vi har en størrelse, der sådan passer meget godt. Det gør det. Og det her var vist ikke helt et basiskort. Men jeg skal lige have noget sværte rundt i kanten, og der kan jeg jo vælge at gøre præcis, hvad jeg vil. Og jeg tænker, at jeg tager min pumistone her, og lige putter den på herude. Jeg putter den ikke skråt, jeg putter den helt herude fra, vinkelret på mit karton. For det, der er min primære opgave i det her, det er at få en lille bitte svag skygge. Meget svag skygge, og så vil jeg sørge for, at den ikke er hvid herude for enden af mit karton. Så derfor gør jeg det lige på. Hvis jeg havde gjort det skråt, her kan I godt fornemme, at den er hvid, tænker jeg. Og i det, jeg kører lige på, så får den sådan en grå nuance. Hvis vi kører et skråt, så er det, vi får lavet de her gardiner, afhængig af, hvor meget vi ligesom putter på. Kontra, når jeg gør det lige, så får vi en meget, meget svag skygge herude for enden. Det tænker jeg godt, at I kan se. Skal den lige zoome. At herude har vi en svag skygge, og her har vi ligesom lavet de her gardiner, hvor sværten er løbet ind på kartonet. Nu vi forresten lige havde det der med ink og oxide, så kan man jo også hælde vand på. Det er selvfølgelig bedre, jo mere akvarelkarton man har. Og så kan man få farven til at løbe. Nu kan vi bare gøre det her. Nu er det her tørret lidt meget, og hvis jeg havde brugt akvarelkarton, så ville det simpelthen løbe i tunger nedad her. Og så ville man kunne se forskellen i, at denne her, den ligesom oxiderer, og denne her, den trækker bare farven længere og længere ned, og vil ligge i sådan store klumper nede i bunden. Den her gør det ikke helt på samme måde. Det er faktisk lidt svært at se med den her farve. Det var en dårlig valgt farve, og skal vise farveprøver ting her. Lige ud til siden med den. Sådan et stykke, jeg nu lige havde før, det smider jeg ikke ud. For det bruger jeg til et eller andet. Nu skal det bare have lov til at tørre. Men denne her skal vi have på et stykke karton. Eller, hvad hedder det, et stykke basiskort. Det har jeg her. Og så skal vi finde ud af, hvad der ellers skal på. Og jeg synes lige, vi skal have noget andet. Eller noget mere. Så jeg går lige over i min gemmer og finder bånd. Jeg har jo alle mulige bånd i de her æsker i IKEA, og jeg har også noget brodertråd, eller det var engang så populært at sy på kort. Sy sådan en korssting og andet på kort. Og der købte jeg sådan nogle små pakker engang et eller andet sted, med sådan nogle forskellige nogen her. Så vi lige lidt ud her. Det er derfor, jeg har sådan nogle små nogen. Og ellers så det her, det er typisk snor fra bluser, og de der sidder og sørger for, at blusen hænger pænt på bøjlen. Dem klipper jeg af, og så bruger vi dem til noget fornuftigt. Men jeg tænker, at jeg godt kunne tænke mig at få noget bånd på her. Og det gør jeg altså også sådan rimelig meget, så skal jeg bare beslutte, hvad det er for en. Og så er det kunsten at finde den der, hvor den er åben. Så kan man jo lave, de her fuglereder. Det kalder jeg dem lidt. Hvor man tager noget tråd og laver sådan en, det kan også være ganske almindelig sytråd, man bruger. Og laver sådan en et eller andet hurlumhej her. Og sætter herned. Og sætter noget ovenpå. Og så på den måde skaber
noget kontrast og noget niveau. Det kunne man gøre. Jeg kan rigtig godt lide at lave det her, hvor jeg tager mit karton, enten på den ene led, eller den anden led, eller alle leder. Et lille stykke dobbeltklæbende tape, der holder på min snor. Og så går jeg ellers bare af mok, som jeg nu synes, jeg vil. Nu skal jeg lige den her bure lidt, så jeg skal lige sikre mig, at jeg får den rigtige længde på min snor. Sådan. Så nu leger jeg bare med den her snor, præcis som jeg har lyst til. Og hvor jeg vil have den. Nu ligger den lige lidt flat her. Og det er måske ikke så tydeligt at se for jer, der hvor jeg har gjort det. Jeg lader den lige ligge hernede, så det er lidt nemmere. Men det kan man se, når man er tæt på kortet, og hvis jeg løfter kortet. Og nu har jeg gjort det en vis mængde gange. Så har jeg lige noget snor, der blev løst. Det er løs, eller strammer vi lige. Så tager jeg igen min snor. Et stykke dobbeltklæbende tape. Fordi det er nemt. Sådan. Og så klipper vi lige snoren. Sådan. Fjerner lige lidt af det her. Det kan godt være, at vi kan bruge den der. Undskyld. Ej, nu fik jeg lige et par på låget her. Men nu har jeg simpelthen min tråd på her, og den er jo lidt løs, så længe at mit karton bukker. Men det får vi bare lynhurtigt limet på. Og så løber snoren ingen vegne. Nu tager jeg lige det her, hvis jeg lige kan med min negle her, beskyttelsesstenen af, så det kan klister, og så skal jeg have noget lim på. Eller noget tape, hvis man godt kan lide at samle sin kort med tape. Jeg er en limepige, for så får jeg også lov til at fortryde. Det gør jeg ikke på samme måde, hvis jeg bruger tape. Så lige en stribe, og så lidt ekstra her, hvor jeg har båndet. Bare sådan lige en lille smule her. Sådan. Og så skal vi have den her på. Sådan, sådan. Og jeg får nemlig lige muligheden for at køre den lidt frem og tilbage, når jeg bruger våd lim. Det er derfor, jeg godt kan lide at bruge bogbinderlim. Det er den, jeg bruger mest. Jeg har også noget Nuvolim, og så har jeg sådan en rød en, jeg aldrig kan huske, hvad hedder. Denne her, Tacky Glue, det er det, den hedder. Den har jeg også. Og Nuvo, den kender I sikkert også, det er denne her. Og det er jo meget forskelligt, hvad man er til at lime. Og jeg har lidt af det hele for at bruge lidt af det hele, og så kommer man afsted uden noget, og så køber man, hvad der nu er. Nu har vi fået sat nogle snore på, som sidder her og dingle dingler. I det jeg sætter en tekst på, så bliver de her snore holdt nede. Jeg kunne jo også lave min fuglerede her, som nu var en anden farve, tror jeg. Det tror jeg, den var. Den kunne også komme på kortet, hvis jeg synes det. Så lægger man den her på en eller anden måde. Og så finder man en tekst. Eller et motiv, eller hvad man nu lige synes, man ville. Og jeg kunne godt tænke mig at bruge en, som jeg tænker, den er der mange, der har. Og det er måske lidt siden, man har brugt den. Denne her til lykke. Det er også en af mine favoritter. Og ligesom før, så skærer jeg den både i almindelig karton. Og jeg tænker også, at jeg skærer den i det her mos, gummi, eller hvad det nu hedder. Mit, det er ikke så rent mere, men det gør jo ikke noget. Det er jo bare bagsiden. Så jeg skærer den lige to gange her. Sådan. Det var den ene. Og den skal helst blive nede i, hvis den overhovedet kan. Det er det bedste. Så skal jeg lige have en ny hvid rest. Dem har jeg masser af, så ingen bekymringer der. Kom så. Ups. Det var noget andet karton her. Det var lidt kraftigere, kan jeg mærke. Men den kan også bruges. Så.
Wong. Den har vi her. Så skal vi lige have den ud af apparatet her. Det jeg godt kan lide ved dem her, det er faktisk, at de hænger sammen. At det hele er ud i et stykke. Og den kan jeg nu sætte på her. Så det gør vi lige. Fjerner lige det lim der. Så putter jeg lidt lim over det hele på den her. Og altså ikke på forsiden, selvom det er på vej til. Sådan. Og så laver jeg lige den her. Bare for en lille sikkerheds skyld. Sådan. Og I kan se det, jeg havde på hånden for tidligere. Det er pist væk. Og jeg har ikke tørt det af. Det er simpelthen bare tørt. På med den her. Og af med denne her. Så kan vi lige rette de der spidser til. Og prikke hullerne ud her. Og så tænker jeg lidt, at denne her skal ikke bare være hvid. Den bliver også lige nødt til at få lidt. Så det jeg egentlig gerne vil, det er, at jeg bruger den her pumistone. Som er en del af min baggrund, men jeg sværter den ikke. Jeg dupper den bare. Og så kørte der lige en knallert. Det må man leve med her om sommeren, når vinduerne skal være åbne, så man kan trække vejret. Ellers så skal jeg tænde blæser, og så er der fare for, at det hele det flyver sig en tur. Så fik vi lavet en tillykke. Og vi er jo over i alle de her sådan lyse nuancer. Ikke noget sådan pow-pow i det her. Måske er den også lige en anelse for lys. Så må man gøre noget mere ved den. Og jeg kunne gøre ligesom før. Så kunne jeg jo tage den her. Har jeg rodet rundt i... Det har jeg måske nok. Vi tager den her. Så kan man give lidt ekstra af den, ikke noget sådan vildt og voldsomt. Den får bare en lille smule ovenpå. Og hvis man nu synes, det bliver helt afskyeligt, så kan man jo skære et nyt stykke med tillykke og klister ovenpå. Så værre end det er det ikke, når man sidder og laver sådan noget her. Og så tænker jeg lige, den her fuglerede kan vi godt bruge. Vi kunne også lige gøre en ting mere. Tillyt. Skal jeg lige få styr på det her fuglerede noget. Og det er der, hvor jeg ikke er super god, men jeg kan... Men jeg tror ikke, jeg mener ikke, jeg har en dice, som kan lave seks kanter. Men jeg kan jo prøve at lave en. Så jeg starter med at lave sådan en firkant her. Og vi altid finder ud af, om vi vil bruge den. Sådan. Og så skal den jo have to spidser fra midten her. Nej, ikke fra midten. Fra lidt væk og lidt væk. Sådan. Det er ikke sikkert, at den bliver køn, men vi prøver lige. Det var for langt. Sådan måske. Og så den sidste her, det er altid den sværeste. Selvom den skal... Det bliver ikke godt, det her. Har jeg også for mange kanter? Det har jeg da. Jeg har for mange kanter. Det gik galt. 1, 2 og spids, spids. Nu skal vi lige prøve igen. Nu bliver den godt nok lidt lille, så skal vi nok ikke bruge den til noget. Men prøv lige igen. 2, 2 og spids, spids. Det var det, jeg havde gang i. Jeg fortrød bare lige min opgave her. Sådan. Nej. Åh, altså. Jeg skal have to lige stykker. Sådan over en spids. Sådan over en spids. Lige stykke sådan over en spids.
og herfra. Sådan. Og så er den lige lidt for stor og lidt for skæv og lidt for alt muligt andet. Det er nok den sjoveste sekskant, jeg har set. Men ellers så kunne man lave sådan en fin sekskant, hvis man havde en deje til det. Og sætte ind under. Det har jeg altså ikke. Men jeg kunne godt tænke mig den her fuglerede. Den synes jeg egentlig er okay at have. Jeg skal lige have rettet lidt ud, fordi der er sådan en underlig knude kommet på. Så vi retter lige ud, og så laver vi en ny. Dudelutelut. Og det jeg jo bare vil gøre med det her, det er, det vil jeg bare ligge. Trækker lige lidt i den. Og så ligger jeg det bare. Får lige min endestykke sådan puttet lidt herned. Og så tager jeg min tillykke. Og den sætter vi på med noget lim. Og her kan man jo proppe alt muligt om bagved, hvis man ville det. Men nu laver vi sådan en lidt simpel og nem ting her. For jeg ved ikke, om jeg er på midten. Fundet en vinkel på den der fuglerede ting. Der, tror jeg. Så holder vi lige på det et øjeblik. Så limen lige kan få fat, og jeg lige kan flytte lidt på alle de her kiksede rester, som jeg fik lavet. Sådan. Så kan vi sætte et eller andet pynt på den her. Og vi kan jo bruge de samme, som vi gjorde før. Altså dem, der er gennemsigtige, eller også så kan man bruge noget andet. Og jeg har alle mulige halvperler og diamanter, og hvad man ellers vil kalde alle de her ting. Og jeg har rigtig mange sådan forskellige. Og nu tænker jeg, at jeg vil bruge nogle af de her cirkler. Og det jeg egentlig bare vil gøre, det er, at jeg vil have dem lidt all over, så nu lægger jeg en klat lim her. Og så tager jeg lige en pincet. Hej Johan. Og så skal jeg bare lige holde lidt øje med, hvor jeg er henne, så derfor så kigger jeg lige ned på mit projekt her. Og så sætter vi simpelthen bare nogle af dem her. I store og små, og hvad jeg ellers synes, jeg vil. Sådan lidt rundt omkring. Jeg skal lige have en anden. Der vender den rigtige vej, så er det nemmest at styre. Sådan. Den her skal lige holdes lidt ned. Der var rigtig meget snor nedunder. Så der tænker jeg egentlig bare, at jeg nu vil lege sådan Susanne går vild med sådan noget prikværk her, og jeg skal nok kigge op på, hvad I skriver, sådan lige om lidt, når jeg har sat lidt på her. Se der, og vi havde en her, så den der lille, og skal vi ikke også have lidt herned, sådan. En lille og en stor og en lille og en et eller andet. Så vi skal have en lille og en stor. Så skal bare lige ramme limen. Og så tager vi lige en, der var også en stor. Den sætter vi her i den klat. Så havde vi en lille en der. Så det her, det er jo simpelt, og der er ikke gjort så meget ved det. Der er lidt pynt, lidt hygge-nygge, lidt alt muligt andet her. Da, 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 da. Jeg skal lige se, hvad I skriver. Da, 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 da. Bummelum. Sådan. Men den synes jeg da også godt, jeg kan være bekendt. Nemt og simpel. Stencil. Krakelering. Lidt
snor på kryds og tværs, fordi vi kan. Tillykke på muskommi. Og lidt alt muligt, halvperler, rindsten, hvad man ellers vil kalde dem, diamanter. Jeg køber rigtig meget af sådan noget hernede i vores lille genbrugsbutik. Der er rigtig meget, mange børn, som køber et eller andet, hvor der er noget med, og så bruger man en brøkdel af det, og så havner det nede i genbrugsbutikken, og så køber jeg det til ingen penge. Og sådan noget kan jeg godt lide. Ingen penge, det er en af mine favoritmønter at bruge. Så nu har vi lavet to kort, og jeg tænker sådan, at det var lidt det, jeg ville komme med i dag. Det skal ikke altid være noget med sådan en stor og fin forkromet tegnet vejledning, tænker jeg. Det gør ikke noget, at vi også laver sådan noget freestyle ind imellem. Og det havde jeg lige lyst til at lave i dag. Upti-upti. Og min stencil, den ligger jo til tørre, men den, som jeg brugte på det her kort, det var fra Gummiapan. Og det er den, der hedder nummer 30. Stencil nummer 30. Og jeg har købt mine hos Luna. Den, der er brugt over på det andet kort her, det er en Design 5. Og jeg tror ikke helt, at min sværte tør godt nok op. Men lige nu er den der. Hvis jeg rører ved det, tror jeg, at det begynder at fare ud til højre. Så der skal jeg nok bruge noget permanent ink for den, ligesom jeg har. Men den ser sådan ud og er kvadratisk. Og den er også købt hos Luna. Den her, den hedder... D5S006. Hvis man godt kan lide den her. Så tænker jeg lidt, at... det var egentlig det, som jeg ville dele med jer i dag. Og så, hvis ikke før, så kommer jeg tilbage på næste tirsdag. Men jeg ændrer nok lige tidspunktet, så det bliver lidt ligesom i dag til klokken 19.30. Det tænker jeg er et meget godt tidspunkt, når sommeren nu kommer til at fylde mere og mere, og vi alle sammen faktisk gerne vil være ude i vores haver, eller altaner, eller hvad vi nu har, grille med naboen. Denne her børste, jeg brugte, det eneste, jeg gør ved den, det er, at jeg lige igen kører den af her. Hvis jeg synes, den giver for meget farve, så gør jeg den lidt våd og kører den af igen. Og så bruger jeg den, og jeg bruger den både til ink og oxide. Det går jeg ikke så meget op i. Endnu et fint kort. Tak, Anita. Og selv tak, fordi I gider at kigge med. Og selvom det ikke er alt, der er sådan noget nyt og fancy noget, og ikke altid med en hel masse, nye ting. Og hvad skriver Johan? Du sidder i Grenaa. Du er måske allerede startet på noget ferie, eller er du en af de heldige, der har evighedsferie? Det er jeg ikke nået helt til endnu. Eller det hedder ikke evighedsferie. Jeg har lært inde på arbejdet, at man begynder på sin Ph.D. Og det er fordi, det står for pension. Pensionist hele dagen. Men det er jeg ikke nået til endnu. Der er pænt mange år til, jeg når til pensionist hele dagen. Og jeg sidder bare her lige så stille og pakker mine ting lidt væk. Og sådan. Og så skal jeg jo have uploadet. Selv tak, Ruth. Det er så hyggeligt. Du er Ph.D. Jamen, det glæder jeg mig også til at blive en gang. Jeg er så lidt heldig, at jeg kan blive Ph.D. lidt før mange andre af min egen årgang. Jeg skal faktisk være 70. Og så det der Arne pension, de har gang i, så kan jeg gå, når jeg er 68, fordi jeg begyndte, da jeg var 18. Og så kan jeg faktisk også gå før det, fordi jeg er en af de få heldige, som er tjenestemænd. Så i princippet kan jeg gå, når jeg er 62.
Men det må økonomien og tiden vise. Der skal jo stadigvæk lidt finanser på bordet jo. Og bare sådan til en lille info her, så har det her ligget, og jeg har vendt den her lidt undervejs. Og når vi nu løfter den, hedder det, så er der faktisk ikke noget pasta sådan rigtigt på den mere. Så nu kan jeg faktisk, nu fjerner jeg lige de her kort. Og lige den her stencil, som lige kan tørre videre. Så kan jeg faktisk nu gå ned og gøre den helt ren, hvis jeg ville det. Eller tag med et stykke køkkenrulle og tør det sidste snask af. Og Annette skriver dejligt, at hun kunne være med dengang, og vi ses, når hun har ferie. Ja, jeg må se, hvor meget jeg har tid til at gå live, når jeg har ferie. Jeg skal en tur til Langeland, og så skal jeg være lidt hjemme, og så skal jeg en tur til Kreta. Og dagen efter vi kommer hjem fra Kreta, så skal jeg til Skrap i Osted. Så jeg får også lidt at se til. Se, der var en mere her. Der var også denne her. Wood. Den havde lige gemt sig ned i bunden. Og det jeg også gør nu, specielt lige med denne her, kan jeg gøre det. Den anden er jeg ikke sikker på, at det lige er tørt. Men jeg hænger det simpelthen på sådan en ring her. Ups, jeg finder den lige. Sådan en her. Der sætter jeg simpelthen både pappet og selve den her stencil bliver sat på. Nu skal jeg lige fjerne mit vandbad. Og der vil jeg simpelthen gå ind og finde en størrelse, der passer sådan nogenlunde med det, jeg har i forvejen. Der var noget gummiapan i forvejen her. Så går jeg simpelthen ind og siger, at den skal sidde her. Og hænger denne her på. Og denne her på. Så ved jeg altid, hvor det hører til. Den her skal lige rengøres lidt mere, kan jeg se. Så ved jeg altid, hvor det hører til og kan hænge op på sådan nogle kroge, jeg har her bagved. Nu bruger jeg lige en våd serviet her. Men ellers så vil jeg gå ned og simpelthen lige vaske den af med noget sæbevand. Det kan godt være, at jeg gør det alligevel. Det sidder lidt fast her. Den har ikke været brugt endnu, så det hænger lidt mere på i starten. Men jeg tror godt, jeg kan få det af. Lidt. Og ellers så ser den bare sådan ud. Hvor jeg køber de ringe. Dem bør du få hos alle kreative butikker. Jeg mener, de hedder Book Rings eller Bogringe. Men ellers så bare prøv at skrive metalringe. Jeg har købt dem mange forskellige steder. Så lige præcis hvor jeg har købt dem sidste gang, ved jeg ikke. Jeg har ikke tjekket, om Luna har dem faktisk. Men herovre på min kanal, der er vi heller ikke kun Luna-fan. Der er vi alle kreative butikker-fan. Så prøv den nærmeste butik, I har, og så spørg, om de ikke har de her book rings. Og det er også dem, jeg bruger til mit album. Jeg kan vise jer det i en lidt større udgave her. Her er der en meget stor en. Så det er simpelthen den her metal, der hænger sammen her, og så kan man åbne sådan her. Og de fås i alle mulige størrelser. Og man køber dem typisk enkeltvis. Det mener jeg i hvert fald, jeg har gjort der, hvor jeg har købt dem. Og denne her, den er ved at være tør. Så jeg kan hænge den på, det tror jeg. Så hænger vi simpelthen den på. Og så er der nu styr på, hvor jeg har min stencil henne. Den kreative kælder har den. Tak for det. Det var godt, når der er nogen, der lige gider at skrive det, jeg ikke selv har helt styr på. Og nu kan jeg jo så pakke min plade sammen her til en anden god gang. Og så tænker jeg, at jeg vil sige tak for nu og simpelthen logge af, så jeg kan få uploadet til
min YouTube-kanal. Ups. Og så tænker jeg lidt, at filmen kommer til at ligge under noget stencil og noget pasta og noget sådan kort, tror jeg. Jeg kan ikke huske alle de kategorier, jeg har. Jeg har mange kategorier. Så man kan godt opleve, at filmen ligger flere steder, men det er simpelthen for, at det skal være så nemt som muligt for jer at finde tingene bagefter. Og selv tak, Gitte. Det er som altid hyggeligt. Jeg synes jo, det er fantastisk, I gider at kigge med. Selv tak, Helene. Jeg håber, at I er blevet underholdt, at I måske har lært lidt nyt. Og har I noget, som I gerne vil have, jeg leger med, så skriv det bare. Så er jeg frisk på det meste. Så. Det har du. Hvad har du, Gitte? Lyst til at være med? Eller idéer til, hvad jeg skal lave? Så kan jeg da lige vente lidt mere og lukke af, hvis du har noget, jeg lige skal se, du skriver. Jeg farer jo bare rundt her bagved og hænger ting på plads, så jeg kan være klar til næste gang, jeg skal lege. Jeg skal faktisk også lave noget hemmeligt i weekenden, for jeg skal lave blogindlæg til Luna Hobbies side. Så der vil det være mig, der laver blogindlæg i næste uge. Og det skal jeg jo sige, at det kan I jo selvfølgelig godt glæde jer til. Men hvad jeg laver er en hemmelighed. Du hygger dig, du har også nogle idéer. Jamen, så skriver du bare løs til mig. Jeg skriver på ønskeliste. Og det samme har vi også lavet over hos Luna Hobby. Der har jeg jo haft nogle spørgsmål om, hvad man godt kunne tænke sig at se over hos Luna. Og den skal jeg lige have renskrevet, og så bliver den delt med hele kreateamet. Og så vil det være den i kreateamet, som har lyst, der hopper ind på nogle af de ting, som man gerne vil se derover. Det kan være mig, og det kan være nogle af de mange andre, vi efterhånden er. Så det er rigtig godt. Men nu vil jeg hoppe af, og så siger jeg tak for nu. I må have en fortsat god aften. Hej hej!